Daddy. Tak for det sidste halve år. Jeg ved, du er stolt af os, og den her sang er til dig. Verdens bedste klasse, eller det vil vi tror. De 17 smukke drenge vil vi sige et par ord. Niklas er skarp og et monster til relæteknik. Vi ønsker held og lykke i den danske B-trafik. Matthæus tager sydpå efter sidste prøve. 3 uger med rom, coke og piger med store røv. Julie og K er forskellige, er det noget du fatter? Den ene cykler og den anden boller chefens datter. Så er der Morten og Markus Gørgokke fra anden tid. Den ene ved det hele, den anden fatter ikke en skid. De finder læreplads, så bliver livet lettere. Vi ønsker held og lykke til Jack Sparrows fætter. Og Nick som person kan godt være lidt brød, men der havde jeg også været efter 14 år på fisketår. Rasmus og strisser, men han gad sgu ikke den møg. Han står altid på pletten, og han lugter en smøg. Tobias mobber alle dem, der ikke er hvide. Hvor blev han af? Nå, han er ude at skide. Andy, klassen skø, vores egen klatræb. Cyborg med Excel og går en kæmpe gavflag. Om PLC og TFT har Jeppe en kæmpe viden. Nu mangler han bare at lære at komme til tid. Oliver, hvordan er du så stor, når du lever af brød? Når vi ser ham bliver klassens kollektive trusse våd. Og Mads, klassens autist, det skulle jo ske. Typen hvis mor sagde, du skal ikke spise den gule sne. Goody er en gutter på at hjælpe af en frisk. Og er med på den værste, bare det lugter af fisk. Modsat har vi Safin, han er ikke bare helst for uden. Bare det mindste streg for, så fra han til havguden og Diago. Lige hurtigt, er du sort eller hvid? Du er mørk, men anstændig fatter ikke en skid. Daddy! Kan du komme og hjælpe mig? Jeg mangler en halvtangent. Verdens bedste klasse, som pigerne vil have med i høet. Når vi bliver sluppet fri, kommer Danmark i stød. Shoutout til Amjad, shoutout til Ketil, shoutout til de faldende. Niels, Aske, Alexander, Junior, Ordan, Fiden, Simon, fucking tabere. Klasse L09, peace out. Giv dem go der. Amjad, Simon har spist min spidstang.